Velkommen til Strasbourg og Lykkegaard TV. Når man taler politik, vil de fleste nok antage, at uenigheder og holdningsforskelle ligger mellem rød og blå, mellem de politiske grupper her i parlamentet. Men virkeligheden er en anden. Dels er der ofte meget store forskelle mellem nord og syd, øst og vest. Det så vi for eksempel i denne her uge, hvor det såkaldte udstationeringsdirektiv blev forhandlet i rådet, hvor øst og vest støttede voldsomt sammen. Dels er der i de enkelte grupper regulære kampe om linjen i en række vigtige spørgsmål. Og sådan en kamp foregik denne uge i vores liberale gruppe, ovenikøbet med undertegnet i hovedrollen. Det handler om databeskyttelse. Et nyt forslag fra kommissionen vil sikre, at vi som forbrugere får større mulighed for at beskytte vores egne data, når vi besøger virksomheder på nettet. Det lyder jo godt, men der skal findes en balance. For når det er gratis at færdes på nettet, skyldes det jo netop, at man giver virksomheder lov til at bruge data i deres markedsføring. Det gælder for eksempel nyhedssites. Og får de ikke det, bryder hele forretningsmodellen sammen. Desværre er der kræfter i min egen gruppe, der er totalt ligeglade med det faktum. Og derfor indledte jeg i denne uge et oprør for at få en mere afbalanceret linje. We need to have a common line, a common paper on data protection. Ja, derfra startede balladen, men det har jeg ingen billeder af. For interne slagsmål er der af gode grunde ingen, der er voldsomt interesseret i at optage videoer fra. Dagen efter blev der stemt om at bringe sagen ned i salen, og her endte den foreløbig. Men sagen er dog ikke død endnu, for der skal forhandles videre i rådet, og mit minioprør har om ikke andet skabt opmærksomhed om den manglende balance. Så mens der ofte er ballade internt i grupperne, ja, så er der ofte anderledes fred og fordragelighed mellem partierne. Her er Socialdemokratiets Jeppe Kofod og jeg i tv-debat om EU's udfordringer, men det er så som så med debatten. Det er jo helt paradoksalt, at man taler om at straffe briterne. Hvor hvis vi ikke får en ordentlig aftale, så straffer man danskerne. Ja. Altså, det er altså Dansk Folkeparti, der retter rundt med den der fortælling. Ja. Det er jo absurd. Ja. Det er helt absurd. Ja, der er mange myter og forestillinger om det europapolitiske arbejde, som man passende kan gennemhulle, og det arbejder jeg da også konstant på. De næste fire uger skifter fokus til gengæld til hjemlige slagsmål. For i denne her weekend indledes nemlig kommunalvalgkampen, og her har jeg lovet at hjælpe til i min egen hjemkommune Gentofte. Vi starter allerede lørdag med at hænge plakater op. Meget mere om det i den kommende dage her på min Facebook-væg. Ha' nu en rigtig god weekend.